Velkommen til de regionale nyheder, efterfulgt af ugen igen. Bandekrigen på Københavns Vestegn eskalerer fortsat. Nu bliver der udlovet dusører på bandemedlemmers hoveder, og mindreårige drenge er tilknyttet vagtværn, der bærer skudsikre veste. Særligt slemt er det i Høje Taastrup Kommune. Nu indkalder byrådet til hastemøde for at diskutere, hvad man kan gøre lokalt for at dæmme op for banderne. Bandemiljøet i det sociale boligbyggeri Taastrupgård i Høje Taastrup er i øjeblikket i højeste beredskab. Det er ligesom om, der er en bekymrende udvikling. Det er som om, at der bliver en forrådelse og en kynisme stille og roligt, som er eskaleret, og den tror jeg bare, man skal være opmærksom på. Det er de vedvarende kampe mellem banderne på den københavnske Vestegn, der hele tiden er med til at skubbe til de kriminelle grænser. Ifølge Berlingske Tidende bruger banderne nu mindreårige som vagtværn, og samtidig bliver der uddelt dusører på op til 1 million kroner for drab på andre bandemedlemmer. Alt sammen noget, som er en udløber af en voldsom stigning i brugen af våben. Når brugen af skydevåben er eskaleret, der er en tendens til, sådan som vi ser det, at man bruger det hyppigere og hyppigere. Ifølge politiet startede optrapningen af bandekrigen på Vestegnen, da en gruppe unge fra Brøndby Strand for 2 år siden forsøgte at likvidere en af bandelederne her i Taastrupgård. Omkring 100 skud blev løsnet den nat, og lige siden har bandekrigen eskaleret. Og situationen er nu så alvorlig, at Høje Taastrups politikere føler sig tvunget til at handle. Det går ikke. Det er simpelthen meget bekymrende i øjeblikket. Blandt de mere alvorlige ting, såsom kriminaliteten og bandefænomenet, der har vi bare tænkt, at det går nok i sig selv igen. Og det gør det jo ikke. Det er der noget, der tyder på, at det er meget rodfæstet. Så jeg tror, vi skal se at vågne op igen. Og borgmesteren har derfor i morgen indkaldt til hastemøde på Rådhuset. En af de helt nye oplysninger, det er, at man tilsyneladende rekrutterer unge mennesker under 18 år til at holde vagt iført skudsikre veste. Kommunen vil derfor nu styrke den forebyggende sociale indsats, og det er noget, der vækker bifald hos politiet. Vi prøver at tage os af den, når de laver den alvorlige kriminalitet, også at forhindre den. Men det forebyggende, det er et sejt træk, vi skal lave sammen med kommunen og andre gode myndigheder. Vores vigtigste opgave, det er at sikre at bryde fødekæden, altså sikre at de unge mennesker, at de ikke bliver hvervet af de her bander. Det er hele paletten, der skal bruges for at komme det der til livs. Rigspolitiet har i øjeblikket registreret mere end 1000 medlemmer i deres bandekartotek.